omkring i røde pølser. Du må ikke for Allan. Og så kommer han ud til de her elever og spiller for dem. Hvad synes du om det, spørger den så. Jamen, jeg tror aldrig, at det vil være sådan. Jeg tror, vi skulle kede os, og hvad ved jeg. Men det har været rigtig, rigtig sjovt. Da var mig godt og nemmere ved, siger Sati, mens det polodlede. Hvis hans familie de får magten, så vil de brænde vores moskéer, voldtage vores kvinder. De vil overtage alt. For eksempel, da vi spillede krigskonfekt for alle de her tidligere eller flygtninge fra Jugoslavien, hvor de sad og græd på stribe. Jamen, jeg er i hvert fald glad for, at I flygtninge er kommet her til Trangbæk. Efter de byggede omfartsvejen, så er byen helt død. Det er jo heller ikke noget, man oplever ved et hvilken som helst teater. At folk de rent faktisk har oplevet de ting, på de historier, man fortæller.